Er du også træt af mange regnværsdage, triste familier og en kedelig arbejdsplads, så flyt til Grønland. Her er der masser af muligheder som læge, familie og dansker. Fundet af store mængder olie og diamanter har gjort det grønlandske samfund rigere og bedre og klar til at hjælpe dig. Derfor vil vi give dig et tilbud. Bare ring til os, så fikser vi, at du får et sted at bo og en arbejdsplads bedre end du nogensinde har oplevet. Som læge i Grønland bidrager du til samfundet, og samfundet bidrager til dig. Så du nu tilbage med spørgsmål, så ring til os på telefon 23 23 24 14. Vi ses på Grønland.